Velkommen til spørgsmål 2. Vi har fået det første spørgsmål nogensinde. Woo! Det skal fejres. Nummer 1. Vi har vendt spørgsmål. Gangnam Style. Ja, så lige musik. Oppan Gangnam Style. Okay, ja, spørgsmålet lyder. En fra min klasse, der hedder Nicoline. Hun er en pige. Spørger om hun er nice. Ja, Hard question. Ja, det må man sige. Altså umiddelbart. Så nej. Jeg tør ikke svare. Nej, det kan jeg godt forstå. Det er jo Så så var også det sige, at sådan jeg et er fucked up, eller andet ikke? sted for bare at have Jeg er godt sådan totalt upopulær. Men Jeg er klar Nicoline. over, efter den her video er lagt ud, så skal vi nok skifte klasse. Ja, jeg kan til. Men Nej. ja, nej. Jeg vil ikke skifte klasse. Jeg ser bare sådan noget ny logo. Vores ansigt og sådan. Ej, det kan jeg ikke. Kan man se Movie Maker, som I skal downloade også. Men nej, altså jeg kender dig, men vi går i klasse sammen. Sidste gang vi snakkede sammen, det var nok, du var sur på mig på grund af, at jeg ikke havde camet. Var det ikke Og over, sidste eller? gang vi snakkede sammen, det var sidste gang du slog mig. Fordi du var sur på mig. Men ellers så snakker vi alle sammen, så nej, jeg synes ikke, du er nice. Det kan godt være, at der er nogen, der synes, du er nice, men nej, egentlig ikke. Like den. Det tror jeg ikke, hun gør.